Ja, jeg står her med anføreren for det tabende hold, Anders. Hvad følte du kampen? Hvordan oplevede du kampen? Altså, kampen der var ikke skidt. Fuldstændig skidt. Vi kom bøjligt fra start. Forsvaret var helt... Altså, jeg har ikke noget at sige om. Det var ikke, hvad det gik galt. Nej, det var skidt. Men i anden halvleg kom vi stille og roligt op af. Og fik scoret i hvert fald et mål. Ja, hvem scorede det mål? Det gjorde jeg. Nå. Tillykke med det. Jo, tak. Så er I så færdig med turneringen i denne omgang. Ja. Har I frisk mod til at deltage igen næste år? Ja, jeg har ikke næste år. Du er ikke næste år? Nej. Så jeg håber i hvert fald, at I går videre og vinder det hele og gør Sønderborg til et større sted og større position. Spiller du klubfodbold til daglig? Ja, det gør jeg. Jeg spiller FC Inter. Nå. Sønderborg Inter. Ja. Og der har jeg gjort det et år nu. Held og lykke fremover. Jo, tak. Tak skal du have.